går fint. Har man en særlig tandlæge til den slags? Ja, jeg ved ikke helt. Det er ikke noget, vi snakker om. Nå. Det tæller ikke. Hvordan bliver man egentlig heks i Haldum? Jamen, som udgangspunkt skal man bo her. Men ellers skal man jo bare vise sit sande jeg frem, og så ved heksen, som er der. Der er ikke sådan nogle særlige ritualer forbundet med det? Nej, det er det ikke. Det er der, når vi har heksekongres. Så har vi nogle ritualer. Blandt andet, så når vi bliver meldt ind i bestyrelsen, så klokken 12 om natten, så løber vi 5 rundt på en kæmpe kost herude i rundkørslen. Og hvornår sker det? Jamen, det sker, når vi har heksekongres. Og hvornår er det? Det er lidt hemmeligt. Nå. Det er jo kun os, der er her. Ja. Og så forskrækker vi jo lidt de folk, som kommer tilfældigt forbi. Ja, det kan jeg tænke mig. Men vil det sige, at man kan møde jer sådan på en kost derude i rundkørslen op i Haldum en gang? Ja, det kan man godt være heldig eller uheldig at gøre, ja. Ja. Og hvem er så heksen, jeg har fat i her? Det er Susanne. Det er en rotte. Den hedder da godt. Hvordan har du det egentlig med rotter? Fint. Har du specielt dyrket den der? Ja, den sover jeg sammen med. Og det vil sige, at den formerer sig også? Nej. Det gør den ikke? Nej. Det er sådan set det ene barn, kan man sige. Nej, jeg har en mere, men den fik ikke lov at komme med i dag. Nå, det vil sige, du har 2 af dem. Jeg har 2. Den anden plejer at sidde på skulderen, men da vi skulle være hernede kl. 7 om morges, og den skal sådan have en nål igen, så for at sidde fast, det var altså for søvnligt til at få gjort. Okay. Og jeg skal lige spørge, hvad hedder den egentlig? Det vil vi ikke rigtig sige. Nej, det er hemmeligt. Ja. Ligesom jeres optagelsesritual nede i rundkørslen. Det er også lidt hemmeligt, er det ikke? Er der noget med, I løber nøgen rundt til nede? Nej. Det gør jeg heller ikke. Nej. Nej, er det, hvad sker der egentlig, når I optager folk? Piger? Hemmeligt. Det er hemmeligt. Ja, det kan jeg jo ikke stå for. Og det kan du ikke fortælle. Det kan du ikke. Okay. Er du ikke sådan en slags overheks på en eller anden måde? Nej, jeg er jo tilflyttet. Hvem er overheksen her i byen? Jeg vil tippe på Else Poster og Annette. Det er dem, vi skal have. Ja, dem tror jeg. Tror du, man kan... Ja, dem er Else lige... Poster tror jeg, du skal have fat i. Jeg skal have fat i hende, Ja, så ligesom... hun har den største vorte. Det er, fordi hun har været heks længst. Else, hvornår er du egentlig blevet en heks? Ja, det er 11 år siden. Det er 11 år siden. Var det så noget med, at du skulle igennem et ritual for at blive heks? Det skal vi jo. Det skal jeg jo. Noget med, at man skal vise, at man kan ride på en kost. Ja. Man skal gøre sig fortjent til sin vorte. Og det er ikke alle, der får vorter. Nej. Det er kun når man... Det er kun når man gør sig fortjent. Og den fortjeneste, hvordan kommer den? Jamen, det er sådan lidt forskelligt. Det kommer ind på, hvad man lige har det år. Hvad man synes, det lige skal være. Nå. Og det er også sådan en hemmelighed. Det er ikke sådan noget, det er ikke noget, I deler ud af. Nej. Det er som alt det der ulekylp og alt det stas, I har. Så der er nogle hemmelige ritualer. Ja. De kager, I har bagt til i dag, hvem har fundet på dem? Er det noget, der kommer også igennem ritualer? Ja, det er det. Og det er sådan gennem længere tids idéer og alt muligt, hvad vi får ind alle mulige steder. Jeg så, der var en lavkage med edderkoppespind på. Ja, det er sådan et edderkoppespind, vi har samlet ind ude i skoven. Et hemmeligt sted, hvor vi kan finde en masse edderkoppespind. Før I laver lavkagen? Ja, så lægger vi den på kagerne. Okay. Og du ligner jo dig selv. Ja, hvad skal jeg nu i? Annette, hvad er du overheks her i byen? Nej, det er jeg da gudskelov sluppet ud af. Nå. Nej, prøv du at spørge Tove og Else. Du mener, det er de helt sandfærdige? Ja, det er dem, der kæmper om det her til Kræmmermarkedet, det vil jeg sige. Men det er en god kamp. Det er dem, der har ligesom givet den store arm? Fuldstændig. Det der med heks, Annette, har I sådan en speciel måde at optage heks på? Ja, det har vi. Vi har jo heksekongres 2 gange om året. Og er det noget med, at I løber splittenøjen rundt hernede i rundkørslen? Nej, det er vi for gamle til, Fritz. Nej. Og det er... Det gør vi ikke. Nej, det gælder om at have det bedste, flotteste udstyr. Og så se, hvem der kan flyve højst på kosten. Vi tager tilløb ud i rundkørslen. Der er sket lidt farlige
ting indimellem, men indtil nu har vi klaret det. Er det derfor, at I ikke kan få lov til at lave en ny midterrabat i rundkørslen? Lige præcis. Det er fordi, der er brækpunkt og sådan noget på. Ja, det er det. De er bange for, at vi får for meget fart på derovre. Er du ikke sådan en eller anden form for overheks her i byen? Nej, jeg er ikke overheks. Nå, hvem er så det? Der er ingen overhekse. Nå, jamen Vi er alle hekse. Er du så alles hekse? Ja, det kan man sige. Ja. Ja. Hvordan er det egentlig gået med det her heksehalløj her? Jeg har indtryk af, at det går rigtig godt. Ja. Ja, altså der er kommet mange flere standholdere, end vi havde håbet på, og det har også været rigtig fint besøgt. Må jeg lige spørge, er der kommet nogle nye hekse ud af det? Det ved jeg ikke, men måske. Altså, der er i hvert fald mange, der har været interesseret i vores, både vores heksegruppe, og også i at købe hatte. Så og måske der er nye hatte. Ja, eller nye hekse. Der står nogle unge piger derovre lige nu, der er i gang. Det kan jo godt være de vortende hekse. Det kunne det godt være, ja. Tak skal du have, Else.